Jamen, velkommen her til brandstationen i Taastrup. Jeg hedder Bo, jeg kommer fra Østjyllands Beredskab, og jeg skal fortælle jer lidt om de fem fyrværkeriråd og gennemgå lidt tips omkring, hvordan vi alle sammen får en tryg og sikker nytårsaften, hvor ingen kommer til skade. Det første, vi skal snakke om, det er et af fyrværkerirådene, der hedder brug sikkerhedsbriller. Det er super vigtigt at bruge sikkerhedsbriller. Der er så mange ting, der kan gå galt, og vi har kun to øjne. Og når først der er røget et øje, så er det rigtig svært at lave om på det og få det til at virke igen. Vi har taget en demonstrationsdukke med her. Jeg har sat to helt almindelige heksehyl på herovre. Og så vil vi egentlig bare lige teste, om de her sikkerhedsbriller egentlig virker. For det er noget, det vi nogle gange hører. Jamen, det virker jo ikke alligevel. Men det gør det. Så det prøver vi lige at teste en gang. Når jeg skal tænde sådan noget fyrværkeri her, så er det altid super vigtigt, at man står på siden af det og aldrig lige foran det. Og så vil jeg gerne tænde det med en strakt arm og med noget ordentligt at tænde med. Måske kan man også lige tage lunterne ud til siden, så ikke man tænder direkte når fyrværkeriet. Nu prøver jeg at tænde, og så ser vi, hvad der sker med brillen. Hvis man kigger på brillen nu, så er den fuldstændig smeltet på ydersiden. Men på indersiden, der er den helt intakt. Så var det her sket ude i virkeligheden, at der var gået et heksehyl eller andet fyrværkeri af, selv lige i hovedet på en, så beskytter sikkerhedsbrillerne altså rigtig godt. Så husk sikkerhedsbriller, så ikke kommer til skade med øjnene. Et andet fyrværkeriråd, som er rigtig godt at kunne, det er, at man kun skal bruge godkendt og lovligt fyrværkeri. Og måden, man ser på, om fyrværkeri det er godkendt og lovligt, den er egentlig ret simpel. På fyrværkeriet skal der være et CE-mærke, og der skal være en brugsanvisning på dansk. Problemet med ulovligt fyrværkeri, og jeg har taget et stykke med her, en krysantemum-bombe. Problemet med ulovligt fyrværkeri er, at der er ingen brugsanvisning, og der er ikke nogen CE-godkendelse, så man ved altså ikke, hvad det gør. Sådan et stykke fyrværkeri som det her kan være rigtig, rigtig farligt, og hvis man finder sådan et stykke fyrværkeri i en hæk eller andet, så er det vigtigt, at man ringer til politiet med det samme, for man ved ikke, hvad den gør, man ved ikke, hvordan den går af. Der sidder et stykke professionelt fyrværkerlunte på den her, så selvom der er meget lang lunte på, så brænder den rigtig hurtigt. En godkendt fyrværkerilunte brænder med cirka 1 cm i sekundet, hvor at de her fyrværkerlunter de brænder med 500 meter i sekundet. Nu prøver vi lige at tænde en gang, og så kan man prøve at se, hvor hurtigt sådan en lunte egentlig brænder. I enden af lunten her har jeg lige placeret lidt sikkerhedslunte, så jeg kan nå at komme væk. Se, det tredje fyrværkeriråd, vi skal snakke om, det er, at vi skal aldrig holde tændt fyrværkeri i hånden. Rigtig mange tror, at sådan en bomberør, det kan man sagtens holde i hånden, uden der sker noget. Inde i sådan en bomberør, der sidder der 5 skud, cirka 5 gram krudt i, sidder ned igennem røret her hele vejen. Og det sidste skud, det sidder cirka hernede omkring, hvor man holder med hånden. En gang imellem, der ser vi desværre, at der er krudtslam, der stopper hullet til herop, og så kommer det sidste skud ikke ud af røret, men ud af siden, hvor man holder hånden. Så derfor hold aldrig tændt fyrværkeri i hånden, det kan gå rigtig galt. Det vil vi demonstrere for jer lige om lidt. Men inden så vil jeg gerne vise, hvordan man faktisk skal fyre sådan et bomberør af. Et bomberør skal over stå i en holder, i en spand, ned, så det står trygt og godt, og ikke kan bevæge sig ud af flækken. Når det står der, så er der meget mindre chance for, at der sker noget farligt. Men lad os prøve en gang at se, hvad der sker, hvis nu man havde holdt det i hånden. Jeg har nu taget kanonslaget fra før, som jeg viste jer før, og pakket ind i en hånd. Hånden er i det her tilfælde pølser og en ganske almindelig arbejdshandske. Den ligger nu herover, og så prøver vi at tænde det med et batteri og noget strøm, og så ser vi, hvad der sker. Så skal jeg helt formelt sige, her springes! Som man kan se, selv med meget, meget lidt krudt, så skal der ingenting til at springe en hånd i stykker. Den her hånd, lige meget hvor dygtig en kirurg man kommer ind til, så bliver det ikke til en hånd igen. Udover de 5 fyrværkeriråd, som er rigtig gode, og som hvis man overholder dem, så er chancen for at komme til skade nytårsaften meget mindre, end hvis ikke man gør. Så vil jeg også godt give et tip til, hvordan man undgår også at komme til skade på en anden måde. Vi ser rigtig mange unge mennesker nytårsaften tage deres fyrværkeri i lommen på jakkerne, når de skal ud og fyre af. Desværre så går der nogle gange sådan, at der kommer en glød ned i lommen, og så tænder fyrværkeriet ned i lommen, og så går det altså så stærkt, at man ikke kan nå at få lommen af, eller jakken af. Så derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at når man er ude at fyre af, man har sit fyrværkeri i en pose, sådan så hvis der rører en glød ned, og den antænder, at man kan smide posen væk og komme væk fra fyrværkeriet. For man kan ikke slukke den, når først det er antændt. Jeg vil nu prøve at vise jer, hvor hurtigt det egentlig går, hvis der rører en glød ned og antænder noget fyrværkeri i lommen.
En ting er, hvordan jakken ser ud på indersiden, eller på ydersiden, men hvis man kigger her på indersiden og på, hvor meget brandskade der er her, så kan man godt se, at det er altså noget, at det ikke er sikkert, at man overlever. Det kan godt være rigtig, rigtig farligt at have sit fyrværkeri i lommen. Jakken herinde er helt brændt væk, og den her side direkte inde på huden. Nogle gange ser vi, at det går endnu værre end det her, men ha' ikke fyrværkeriet i lommen. Det er rigtig farligt. Ha' det i en pose, så man ikke kan smide den væk, hvis der går ild i. Det er sådan i Danmark, efter der har været flere store ulykker med fyrværkeri, at der er reglerne blevet skærpet rigtig meget. Så i Danmark kan man nu lovligt købe lovligt og godkendt fyrværkeri i perioden 15. december til 31. december. Men det er kun tilladt at fyre det af i perioden 27. december til 1. januar. Derudover så skal man også altid sørge for at være minimum 200 meter væk fra dyrehold og stråtægte huse og andet brandbart oplag. Så hvis man bor i nærheden af det, så må man altså gå lidt væk, når man skal fyre af. Ja, I har nu fået de fem fyrværkeriråd og et par enkelte tips om, hvordan vi kan få en god og sikker nytårsaften. Så nu er jeg bare her fra Østlands Beredskab og Faldbrandstationen i Tostrup. Ønsker jeg godt og sikkert nytår. Pas på jer selv derude. Vi slutter af med et 25-skuds batteri. Det er sådan en festlig afslutning. Og husk nu, lige inden I skal fyre af, det var det her med at tage lunden fri. Tag den ud over siden, så ikke man tænder direkte ind over krudtet, så det rører ned i det. Tænd i spidsen af lunden og gå væk fra fyrværkeriet. Der er masser af tid. Der er sikkerhedslunde på, så den er beregnet til, at jeg kan nå den afstand væk, jeg skal nå. Så godt nytår. Pas på jer selv.